SønderjyskE. Og jeg tør godt sige, at det var noget af en overraskelse, det her Vejle-mandskab, der endte med at tabe den første kamp af Mhø og HK. En 2-2. Ja, altså HK kommer foran 1-0. Og så får Høgh svaret igen, og jeg synes faktisk, det er imponerende, det han lægger for dagen. Høgh, to omgang kommer han bagud. Så det næste mål her, HK, det er en HK, altså det der små vendinger inde i omkring feltet, at få sat sin direkte oppasser. Det er et rigtig, rigtig flot mål, og det vidner måske om, at det har været en god pause for ham. Og lige komme hjem og restituere. Der er også andre ting i livet, som man selv siger. Høgh kommer så tilbage her. Ja, det er godt mål, det her. Ja, præcis. At han ligesom truer med de her step-overs her, og tvinger HK til ligesom at skulle korte en vinkel af. Det køber han bare lige tid til, at han kan lægge den over i lange hjørne. Den der. Og så kommer jeg, ja, den her chance her, det er helt vildt, fordi jeg mener egentlig, at han gør alt, hvad han skal gøre her, skifter. Der må man bare sige, er han i? Oha. Svigter, men også en forsvarsfejl af Rabik. Det ser specielt ud, at han ikke får taget den, vi har. Ja, det ser lidt spurgt ud. Ikke desto mindre, så er det sådan en til... Den skal igen have. Utopi, at den ikke går ind. Og det er ikke fordi, at skifter trykker på noget, som jeg ikke skal trykke på. Det er bare, ja, det skulle bare FIFA 21 eller FIFA ja. Nogle gange. Ja, der er mange chancer. Ja, der er flere chancer. Muligheder, kan vi se. Kom tæt på i et par sekvenser. Men Rabik fik afværet Storm og SønderjyskE med 3 point. Ja, så sidder vi igen. Jeg kan ikke lade være med, Jacob, at tænke på det her med, at skifter. Han i den her kamp bliver skiftet over på PlayStation. En spiller, der er vant til at spille på Xbox. Det er nemt at være bagklog nu, og komme og sige, jamen det... Men så lad os prøve at være det. Altså, vi ser jo de her store chancer, han brænder. Og det kan godt hænge sammen med, at det er en anden controller, og de sidder lidt anderledes, de her analog sticks. Og så kan man ikke være måske helt lige så præcis i vinklerne og afslutningsretningen, eller hvad man siger. Jamen, lad os da komme over og høre fra skifter selv, for ham står Johan klar med, var det en fejl? At han spillede på PlayStation og ikke Xbox i aften? Jamen, jeg hører faktisk bag fra mig for at brylle, hvor dum kan man være, hvor dum kan man være. Og jeg tror, du har det lidt på samme måde. Ja, jeg synes, det er fuldstændig dumt at sige. Altså, jeg kan lige så godt lægge controlleren, trykke rundt, og så er der mål alle dage. Det er frit mål, jeg brænder. Om det er Xbox, eller om jeg sidder og spiller på computer, så skal jeg score alle dage. Hvordan er det i Vejle lige nu? Hvorfor svinger I så meget? Jeg ved ikke. Jeg synes, vi er det klart bedste hold i dag. Høgh skal vinde sin kamp, jeg skal vinde min kamp. Vi er ikke kyniske nok. Eller, det ved jeg ikke. Vi kan ikke score på frit mål. Men vi er ikke kyniske nok. Jeg laver ikke mål igen i dag. Men det, der sker i dag, det er fuldstændig sindssygt. Og den her skuffelsesliste, der er Arrow kom på, hvordan har du med det? Ja, det rører mig ikke. Jeg skal spille broadcast i weekenden, top 6 i Europa, jeg ligger nummer 13 lige nu. Så det tager mig ikke af. Jeg kan mærke, du er meget påvirket. Det påvirker også mig, mate. Altså, er det ikke en kamp, vi skal vinde? Jo, vi skal vinde alle kampe i ligaen. Nu er vi tabt til SønderjyskE. Jeg synes, SønderjyskE er et utroligt godt hold, og vi har kun en god kamp mod dem. Men det er et hold, vi skal vinde over, og det synes jeg også, vi gør fortjent til i dag, men det sker ikke. Er top 4 lukket for jer nu? Nej, det er ikke lukket. Rabik, du er en mand, der er kendt for at score mange mål og lukke mange mål ind. Ja. 0-0? Ja. Hvad har du at sige til det? Det skulle måske ikke have været 0-0, men sådan er det desværre i dag for Vejle. Lidt heldigt for os måske. 3 point, der har vi brug for. Du gør, hvad der er brug for, men det har været en god uge for jer. Jo, det har det. Henter det nogle vigtige point. Jo. Er det, vi kan have... Altså, se for jer resten af sæsonen. Jo, nu sidder vi over tirsdag, så der ser du heller ikke nogen mål. Onsdag møder vi OB, så må vi se, hvad der sker. Jo, vi ser nogen mål. Ja. Nok ikke for dig. Nej, ikke for mig. Ikke for mig. Og hvad så med HK? Han er tilbage. Var det dejligt? Jeg hørte et kæmpe jubelbrøl overfra. Og det var Bansi. Jamen, I kigger nemlig rundt alle sammen. Ja, det var Bansi, der sidder om bag ved scenen og råber og skriger. Er det dejligt at have en Bansi med? Ja, Bansi han giver altid god stemning og motiverer os godt, så det er altid dejligt, når han er med. Det er altid dejligt at have Barnsley med. Jeg vil også gerne se mere Barnsley. Det håber jeg også, I gerne vil. Op.